Det, der sker på fredag, det er, at vi får det, der hedder en partiel solformørkelse. Så det starter sådan kl. 9.40, tror jeg, det er. Jeg glæder mig som et lille barn. Det bliver rigtig, rigtig godt. Det er jo ret vigtigt, at man ligesom har sikkerhed med, når, tager sikkerhed med i betragtning, når man kigger på solformørkelser. Fordi selvom meget af solens skive er dækket, så er det altså stadig solens skive, man kigger på. Og der er rigtig, rigtig meget knald på solen. Nå, lad os prøve det her. Det synes jeg. Autoriseret. Du kan ikke bare bruge almindelige solbriller. Og grunden er, at solbriller er designet til, at du stadig kan sådan se omkring dig. Det skal bare gøre lyset en lille smule mindre. Men det der er med solformørkelsesbriller, de er designet til, at det kun er 0,0003% af lyset, der kommer igennem. Så det er næsten ingenting af lyset. Og det kommer solbriller på ingen måde op at konkurrere med. Så selvom du tager 4 par solbriller uden på hinanden, så det er stadig ikke nok. Så man skal have de her specielle solformørkelsesbriller med det her solfilm i. Det er også ret skægt så at fjerne den fra øjnene. Som lige. Det siger jo lidt om det, hvor vigtigt det er faktisk at have sådan noget her. Så det er vigtigt, at man beskytter sine øjne og bruger de her specielle solformørkelsesbriller, som der ligesom er lavet til at kigge på solen med. Altså, det er jo næsten sort, når man kigger på det. Altså, det er kun 0,0003% af lyset, der kommer igennem. Godstil. Solformørkelsen på fredag er ret unik. Vi ser ikke en fuldstændig solformørkelse, hvilket man kun ser, hvis man står sådan fuldstændig i centrum af den skygge, som månen kaster på jorden. Vi står en lille smule længere ud mod kanten, hvilket gør, at det kun er ca. 85% af solens skive, som bliver dækket. Men det er stadig ret vildt i forhold til, hvad vi tidligere oplevede. Den er også ret fikst, den der bare lige sådan en skive. Ja. Du kan ikke mærke det på dine øjne, og så bare kigge væk, når du synes, nu begynder det at svile lidt. Det er simpelthen ikke nok. Fordi på samme måde, som når du bliver ramt af solen og får bliver forbrændt af solen, så er det ikke lige med det samme, du kan mærke det. Det er faktisk først om aftenen, når du kommer indenfor, fordi det bliver ved med at brænde ind igennem. Og det samme, det sker der i øjnene. Det er rigtig, rigtig meget intensitet, som kommer ind i øjnene på meget kort tid, hvilket gør, at der er nogle af de ting ind i øjnene, som simpelthen begynder at smelte. Og det kan du ikke mærke lige med det samme. Men det kan altså give sådan livsvarige skader og bare kigge i få sekunder direkte på solen. Så det skal man virkelig lade være med. Jeg skal se den derhjemme om morgenen, og så skal jeg så fejre det sammen med nogle af de andre astrofysikere op på Institut for Fysik og Astronomi senere på dagen. Så det er noget, vi glæder os til.